Jeg hedder Andrea. Jeg hedder Oliver. Og vi vil gerne læse en sær snegl. Her er en lille historie om en snegl, jeg mødte i dag. Jeg elsker nemlig at tage i skoven. Især hen mod foråret, når der begynder at komme træer på bladene. Nej, det hedder jo, der begynder at komme blade på træerne. Så går jeg ud af den friske luft og alle farverne, når jorden vokser op i blomsterne. Nej, det hedder jo blomster vokser op i jordene. Dyrene dukker langsomt frem fra deres vinterskjul for at lede efter mad, og mange orme hakker efter fugle. Nej, det hedder jo mange orme hakker efter fugle. Fugle hakker efter orme. En dag cyklede jeg så gennem skoven, og midt på vejen så jeg et lille hus, der gik med sit snegl. Ja, det hedder jo et lille hus, der gik med sit snegl. Lille snegl, der gik med sit hus. Jeg var bange for, at den skulle blive mast af en stor støvle, så jeg hoppede af og smed hurtigt vejen på cyklen. Ja, det hedder jeg smed hurtigt cyklen på vejen. Så jeg tog sneglen i lommen og gik ind i skoven for at finde et sted til den. Da jeg tog den op af lommen, var den så bange, at den havde trukket huset helt ind i hovedet. Ja, det hører jo. Jeg var så bange for at trykke huset helt ind i hovedet. Hovedet ind i huset. Endelig synes jeg, at sneglen sagde, at man bare ved det store træ ved skovsyn, der bor hele min familie, og hver aften mødes vi ved foden af et blad og spiser et træ. Nej, det hedder jo foden af et spis et træ, der mødes ved foden. Det er fint. Spise et blad. Så gik jeg hen til det største træ, jeg kunne se, og satte sneglen ned. Jeg trak mig lidt tilbage og stod og ventede for at se, om sneglen turde at stikke familien frem og finde følehornene. Ja, det hedder jo finde følehornene og tage familien frem. Det turde den, og kort efter havde den fundet de andre. Sammen gik de ned for at drikke af græsset og spise af søen. Nej, det hedder jo at spise af græsset og drikke af søen. Sikke en mærkelig dag, for jeg blev helt træt i hovedet. Må jeg vist hellere selv tage hjem og spise min seng og gå i aftensmad. Nej, det hedder gå i aftensmad og spise min seng. I bukker.